Halløj, skal I med dig? Jeg synes lige, at jeg skylder dig at være med til en lille indvielse. Fordi jeg har jo fået et nyt robothotel. Fordi det billede, der er i en mail her, det er jo ikke det hotel, din plæneklipper står på. Det kan du nok regne ud. Men jeg har fået mig et nyt robothotel. En carport, som jeg har fået lukket af og spærret af. Og der står alle plæneklipperne nu trygt og godt, når der er lavet service. Du kan se, der er faktisk allerede en hel del inde. Og mange flere over på værkstedet, som lige mangler at komme herover. Og så står der lidt på, hvis vi lige går rundt her, så står der lige lidt på gulvet her, som mangler at komme op på reolerne. Og vi må bare indrømme, at det går den vej, at flere og flere får robotter, og der er også rigtig mange robotter inde nu. Men lige nu og her, der handler det om plæneklipper, om din gode gamle plæneklipper. Altså sådan et benzinsvin, som den her. Eller en batteriplæneklipper, dem laver jeg også masser af. Det er nu det tid for at få lavet service på sådan en, fordi at så ruster dit skjold op, så ruster det ikke op nedefra. Det jeg egentlig plejer at sige, når folk de har et skjold, der er gået hul i, så er det lidt ligesom forskærmen på en bil, når der er et stenslag. Så bliver der også lynhurtigt hul i skærmen på en bil. Og undersiden af en plæneklipper, det er et stort senslag allerede efter første sæson. Bare lige en enkelt tur hen over et muldvarpeskud, så er der stort set ingen maling tilbage på undersiden af skjoldet. Og så er der velkommen til rust, lige så det basker. Så det er nu, vi er i gang med at lave vinterservice på almindelige plæneklipper. Og har du en, der står og hænger, så er det nu, du kan få den lavet til en fordelagtig pris her om vinteren, hvor jeg lige skal holde værkstedet kørende med mine gode folk. I et vinterservice til en fast pris på 898 kroner, der er der nyt luftfilter, der er frisk olie på motoren, der er nyt tændrør, og så er der 2 timers arbejdsløn, hvor vi jo virkelig forkælder din maskine, smører hjul op og det hele, så det kører. Ja, du kan ikke høre det hjul her, for det er velsmurt, selvom jeg står her og taler. Fremdriften i særdeleshed hernede på baghjulene, det skal virkelig have noget kærlighed. Det er der, vi ser alle problemer med plæneklipper, udover når skjold det ruster op. Så jeg synes jo bare, at du skal se efter at komme på Vævevej nummer 17 af med din maskine, hvis du er færdig for i år. Og ellers så kører bilen jo rundt og henter maskiner hver evig eneste mandag indtil den 1. februar. Der stopper mit vinterservice tilbud. Så hvis ikke du har fået fingeren ud indtil da, så er der lidt din egen skyld, at du skal give lidt mere, når foråret kommer. Og det er også din egen skyld, at du kommer til at stå i køen og vente på at få maskinen klar, når at jeg har mega travlt. Så kærlighed til dig, og i særdeleshed til din maskine, det nu og her, der er åben på Hotel Moverloft. Jeg håber at få lov at se din maskine. Vi ses. Hej.